hvis jeg ikke husker helt galt, så stod du for nogle uger siden på en tilmeldingsliste. Ja. Til et arrangement oppe i Gilleleje her det, i dag her i morgen. Det er jamen, ja. Klør det? Altså, jeg vil sige, det her, det er jo... Det er jo om noget af det, man kæmper for at opnå, ikke? Ja. Så du ved, jeg øver mig selvfølgelig over, at jeg ikke er med til mesterskaberne, men det her, det er en meget større mulighed for mig, så det er klart, at det betyder mere. Din amatørkarriere har ikke, som mange har snakket om, ikke været så lang endnu. Nej, det har den ikke. Men jeg har da vundet over nogle gode folk og bokset nogle gode kampe, ikke? Og jeg er vant til at bokse de kampe, som folk gerne vil se, ikke? Så jeg tror også, at det bliver spændende for at se mig i professionelt, ikke? Hvad er din ambition? Jamen, den er jo meget enkel, jo. Det er jo toppen, ikke? Har du sådan en køreplan for, hvor lang tid det skal tage? Der ligger en udvikling. Nej, altså jeg er jo lidt ældre end de andre, så jeg håber, det går lidt hurtigere. Men lad os nu se, altså det vil være rart at blive båret lidt frem, men derimod vil jeg ikke nurse som. Jeg har ikke lyst til at få en gang latterlige kampe, men inden for et par år ville det være rart, at man kunne se sig selv bokse en større kamp. Nu har du også fået en forholdsvis rutineret modstander, ja. Må man sige, i den første kamp. Ja. Det er ikke noget, der har givet dig søde på fanden at tænke over? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Siden min kamp nummer 7 har jeg næsten bokset i amatørboksning. Jeg har næsten bokset mod folk, som var på papiret meget bedre end mig. Og det motiverer mig mere. Og min sidste kamp i amatørboksen, det var mod en kubaner, som havde et helvedes masse kamp. Og jeg kunne mærke motivationen i det, det trak mig. Og det gør det også nu her. Og altså, man kan jo tydeligt sammenligne de to ting, ikke? Amatør og professionel, det kan man sange. Så det motiverer mig, at han har så mange kampe. Nu skal du så bokse 8, det er godt nok 2 minutter samme gang. Ja. Ja, det er lidt anden game end 3x3. Jeg er meget bedre form nu. Ikke? Jeg har lagt alt om. Ikke? Træner 2 gange om dagen og går ned på arbejdet og slapper mere af og spiser rigtigt. Og det hjælper mig meget, og jeg har aldrig været i så god form, som jeg er nu. Så er du ikke bekymret for længden? Overhovedet ikke. Og jeg tror heller ikke, den går tid nu alligevel.